Og så det er alle sammen. Mit navn det er Tareth. Jeg laver insane content på Twitch. I dag så på den måde du sikkert er kommet ind på den video her, det er med at skrive udråbstegn interchange i min chat. Og det er rigtigt. Det vi skal til i dag, det er at jeg skal lære jer, hvordan I laver fucking mange penge på interchange. Det her det er et offline raid, hvor der ikke er nogen folk på. Men det er bare for at lige at vise jer, hvorhen I skal loot, uden at være bekymret for at jeg begynder at lave PvP og alt muligt. Så jeg tænker, at vi starter et sted på mappet, og så stille og roligt, så tager vi de forskellige steder, så viser jeg stille og roligt, hvordan mit run det plejer at være. Hvordan at man tjener ekstremt gode penge på Interchange. Fordi Interchange er faktisk det bedste map at lave penge på, medmindre du har en Red Rebel Ice Pick og et Paracord, så du kan gå på Reserve i stedet for. Det jeg plejer at gøre, når jeg skal lave penge, det er, at jeg plejer at tage en kæmpe backpack på, og så plejer jeg at tage en pistol på. Og det er det. Den her gang, så kører vi lige med noget gear, men det er mere bare fordi, at det gear, jeg havde på, og som jeg sluttede af med stream i går. Men som I kan se her, så kommer vi op ad de trapper her, så ligger Olli her, og det er faktisk et skide godt spawn, vi har fået, fordi så kan jeg faktisk vise jer det run, som jeg normalt plejer at tage. Inden bag Olli, hele vejen inden bag Olli, der ligger der super mange gode ting. Der ligger fuel containers, der ligger fuel conditioners, der ligger hoses, corrugated hoses, som sælger for alverdens, altså det sælger for 100k i starten af et raid, i starten af et wipe hedder det. Men anyway, hvis man kommer løvende op her, inden for Olli, så tager du en venstre hånd her, og den første tech store vi kigger på, det er den tech store der hedder Techho. Techho er super importante, fordi Techho kan indebære en masse ting. Techho kan indebære grafikkort, det kan indebære G-phones, det kan indebære circuit boards, indebære Tetris'er, det kan have faktisk alt tech loot. Som I ser der, der er det første grafikkort. Husk altid at tjekke alting. Lige tjek. Der er grafikkort. Husk altid grafikkort ned i jeres gamma container med det vunds. Tjek, om der er loot. Der er en CPU her. Skide godt. Godt. Efter I har tjekket det her, så kan I løbe tilbage rundt om. Så løber I op langs her. Hvis I har fået det samme spawn, som jeg har, så kan I følge samme vej ind. Det vil sige, at det er et af den hurtigste vej til at komme ind her. Skynder jeg at løbe op ad den her eskalator. Tjekker alting hele vejen rundt om, fordi at der kan spawn forskellige ting. Og de kan spawn over det hele. Som I kan se her, CPU'er. Som I kan se her, bulbs. Heromme, masse ting. Lights, den her, den sælger for 18k, folkens. 18k til therapist. 18k igen. 18k her til therapist. UV lamps er 18k hver. Spark plugs. Altså, der er alverdens ting og sager. Der er ikke specielt meget military tech. Men der spawner lidt military tech en gang imellem. Der er et circuit board. Der er CPU'er. Der er wires. Og der plejer faktisk også at spawne grafikkort og Tetris'er herinde. Det jeg så plejer at gøre, det er at løbe skråt over. Tjek den her forretning herinde i. Herinde der spawner der meds. Der spawner meds. Se, der er en saliva her, og her der er en bandage. Skidegodt. Så løber jeg ud, tager en højre og tjekker lige herinde. Herinde på de her pedestaler, der kan der så også godt spawn forskellige ting, som er rimelig okay penge værd. Det er sjældent, de finder noget herinde, men det er her. Godt. De to ting, I kan gøre nu efter de her forretninger er tjekket, det er enten kan I fortsætte lige ned, eller også så kan I fortsætte ned af eskalatoren. Det jeg plejer at gøre, det er, at jeg fortsætter lige ned her. Vi skipper alting her. Skipper hele det lort her. Alt det lort her. Skipper det. Løber forbi midten. Når I løber forbi midten her. Men det er undskyld, jeg er lidt rød, folkens. Men det er fordi, jeg ikke har skruet mætningen ned på mit kamera. Anyway, pas på her med hensyn til folk. Fordi nu er folk ved at være herinde, efter I har lootet de forretninger. Kommer løvende videre ned her. Forbi midten. Løber helt ned her. Og så tager jeg en højre her. I tager en højre ved den blå forretning. Det kan I huske med flyet her. Faktisk, hvis I vil, der spawner. Til tider kan der spawne nogle okay ting herinde. Andre gange så spawner der ikke så gode ting herinde. Jeg har fundet lidt af hvert herinde. Men det, jeg vil ikke sige, det er noget, I skal prioritere. Så I kan finde ting på bordet, men det er ikke noget, der er det værd. Så skip den hellere og prøv at se, om I kan nå ned til det, der hedder et Letic spawn. Fordi der har jeg faktisk et enkelt Letic spawn på det map her. Og det ligger, når du drejer ind ved den blå der, drejer ind her, og løber til venstre her. Og herinde, folkens, der kan der spawne Letix. Og en Letix, de er fucking mange penge værd. Og vi snakker ikke i 100.000'erne, vi snakker i millionerne, ikke? 100 mil
Eller 1 mil. 1 mil står den for nu. 1 LEDX. Det kan man se. Masser af painkillers. Der er faktisk også en enkelt computer herinde, som vi kan tjekke. På dem her spawner der LEDX. På denne her spawner der LEDX. Denne her. Denne her. Og denne her. Det er super rare spawn, men den spawner herinde. Og der er et enkelt spawn herinde. Så er der også en enkelt midtkasse. Godt. Det jeg så gør, når jeg løber ud, det er, at jeg løber herover. Fordi at det man kan gøre, det er, at når du kommer hele vejen rundt om, du kan være mere risky, når du kommer til midten her, og løber den vej ud, og så finde en eskalator til at komme hurtigt sted. Men jeg kan godt lide nogle gange lige at tjekke her engang, fordi at Kiba ligger lige derovre, eller Kiba ligger længere over, så du lige kan tjekke, der er faktisk folk, der plejer at løbe rigtig meget her forbi her. Nu sagde jeg lige forkert med hensyn til Kiba. Emmercom ligger her. Emmercom ligger herinde, og det er en medical storage unit. Og et medical center. Så derinde, der kan du finde grizzly, og du kan finde salivas, du kan finde painkillers, du kan finde det hele. Hvis du har nøglen, selvfølgelig. Jeg tænker, at det her det bliver uden nøgler run. Men jeg tænker, at jeg lige kan også vise, hvad der er for nogle nøgler, I skal have, så til de forskellige døre, selvfølgelig. Men det bliver ikke til alle dørene. Det bliver bare lige, hvad jeg prioriterer, når jeg laver på de loot runs her. Anyway, når I kommer ind på midten her, tjek for folk rundt omkring. Den forretning dernede, det er også en prioritering. Men vi skal ned. Hvis I er mere risky, så løber jeg denne her vej. Ud og ind til venstre. Hvis I ikke er så risky, så løber I denne her vej. I kan bare løbe igennem centret her. Burger Grill. The Burger Grill. Ind til højre her, og ud igennem her. Pas på, der kan være folk dernede. Der kan være folk på midten her. Af hensyn til Killer, for eksempel. Killer, han kan super godt lide at, han kan super godt lide at være forskellige steder på mappet. Især hernede på midten. Anyway, I kommer ud her. Løber ned langs midten her. Husk det her, det er mit money, det er mit loot run, som jeg tager på Interchange normalt, folkens. Hvis det er, at jeg, hvad jeg prioriterer først, det er, at hvis det er, at jeg ved, at der ikke er så meget gang i mappet, altså der bliver skudt så meget og så videre, så kan jeg faktisk godt tage og løbe til venstre her, åbne Kiba, og derinde, der snakker vi altså, der snakker vi altså rigtig gode ting. Der hænger nogle gange våben på, på væggene, der er super dyre attachments, og den nøgle, man skal bruge, det er Kiba-nøglen og Kiba 2. Kiba og Kiba 2, det er de to nøgler, I skal bruge til at åbne den dør herinde. Derinde, det er super godt. Hvis I ikke har den nøgle, og I så kommer ned af jer her, så løber I ind til højre. Efter I løber ind til højre, så løber I ind i Mantis. Det kan I se, det er også en medical forretning, hvor at der er en kasse healing. Husk at tjekke over det hele, over det hele, over det hele, over det hele. Eller ikke over det hele herinde, fordi det er lidt meget her. A-ball, nogle gange spawner der ting på her. Der spawner armor, spawner lidt forskellige ting her. Altid tjek jakker, folkens. Altid tjek jakker. Fordi at jakker kan indeholde alle nøgler i spillet. Alle nøgler. Og der er altså nogle nøgler, der stadig går for en million, ikke? En million rubler. Anyway, kom tilbage her. Hele vejen rundt her er der loot. Husk at tjekke for loot alle steder. Der er en kasse til herom. Hvor fanden er den kasse? Den står derovre forresten. Medmindre jeg allerede har sagt det. Der er car battery her. Eller car first aid kit der. Der er en jak til der. Husk at tjekke jakken. Husk at tjekke jakken. Anyway, når I så løber ud igen fra det samme sted, som I løber ind, så tager I en venstre. Og så kan I faktisk løbe lige over. Tjek herinde. Lige hurtigt, lige observere. Der ligger en lille M-kabel. 45K, 30K, 35K eller 45. Jeg kan ikke helt huske det. Helix her. Som I kan se her. Lenser. Som I kan se. Pedestalerne. Husk at tjekke pedestalen. Der spawner en CPU. Der er 14. Der er 14.000 allerede. Du har allerede lavet 70.000 af hvad der er herinde. Det er allerede 70.000, du har lavet herinde. Bare på det lille rum her. Så tjekker du herinde. Der er tre jakker herinde. Der er en jak her. Ellers er der to jakker. Og der er en jak her. Altså lige præcis. Og så er der en kasse her, som vi også lige kan tjekke. Husk at tjekke jakkerne, folkens. Super vigtigt. Efter I kommer ud her, så er det til højre. Hvis I så hører metal, så er det fordi, der er personer herinde. Så kan I åbne herinde selv til Medical Centeret, medmindre det allerede er åbnet, men det går vi ikke ud fra, det er. Hvis det, er ikke, hvis det ikke er åbnet, så skal I bruge den nøgle, der hedder en MES-nøgle. MES. Det er for Medical Supplies Unit, eller hvad fanden det er. Åbner indtil, loot the lord. Men hvis I ikke har nøglen, så skipper vi stedet. Og så løber vi direkte over i den her forretning. Denne her forretning, TTS, den er super lækker. Grunden til, at den er super lækker, folkens, det er fordi, at der er en duffelbag herpå. Hele vejen her. Hele vejen på bordene. Tjek bordene. Gennemtjek lortet. Fordi der spawner Tetris'er, der spawner grafikkort, der spawner alverdens ting og sager herinde. Tjek herop.
tjek her. Og jeg mener virkelig, gennemtjek det sted her, fordi det spawner alle steder. Tetris'er spawner super meget herinde, spawner Tetris'er. De spawner eksemplarisk meget. Husk at tjek over det hele. Når I så er færdige med at tjekke, så lad være med at løbe ud en gang igen. Så løber I herop. Og skal I hoppe op på denne her, lige her. I skal ikke hoppe op på den her, for så skal I komme ud. Så bukker jeg, hopper ud her. Og, folkens, så er vi faktisk færdige med det hurtige loot run. Det er nu, at jeg prioriterer at komme ud nu. Fordi så er jeg fyldt op. Så er jeg fyldt op. Og nogle gange får du fucking godt loot. Andre gange så er du ikke så heldig. Det du lige kan gøre, når du kommer løvende her, det er at løbe hele vejen ud her. Fordi at normalt så plejer man at komme ud der, medmindre du så skal ud et andet sted. Men vi er faktisk færdige med det, jeg prioriterer. Så kan du løbe herind, så kan du lige tjekke den enkelte jakke, der er herinde. Der må sgu meget gerne være en jakke herinde. Ellers er det en duffel. Det er en duffelbag, der er der lige præcis. Duffelbag. Tjek duffelbag. Der kan spawne car batteries i duffelbags. Der kan spawne M-kabler. Der kan spawne, eller ikke M-kabler, der kan spawne corrugated hoses. Der kan spawne en masse gode ting i. Det I så kan gøre, okay, det er, at I kan løbe herover. I kan løbe herover. Nu skal I tænke på, at det run, jeg lige har lavet med jer nu, folkens. Det er det loot run, jeg plejer at lave nu. Alt det, som jeg viser jer nu, det er bare ekstra. Det er ekstra ting, I kan vælge. Så det run, som I så i starten til nu, det er det run, som jeg plejer at tage. Så lav det run. Lær det at kende. Kør det en masse gange offline. Kør det en masse gange online, hvis det er det, I vil. Og så husk at smide grafikkort, M-kabler, fuel conditioners ned i jeres, gamma-container. Fordi at de er fucking mange penge værd. Alt det, jeg vil vise jer nu, det er bare ekstra udover små spots, jeg vil vise jer. Der er et par eksemplariske spots, hvor der I kan få nogle super fede attachments, når I kan få nogle super fede våben. Så hvis I kommer ind her, folkens, som I kan se her, ved idéer. Og så vil jeg lige sige, tusind tak, hvis det er, at det bare var spottet mit loot run, du gerne vil have igennem. Så vil jeg sige tusind tak, fordi du så videoen. Husk at sub, husk at dele videoen. Husk at gå ind på min Twitch-kanal, twitch.tv/terrestone50. Gå ind og hygge, gå ind og snak, gå ind og spørg om tips, råd, tricks, alt det gode. Og så ses vi i en anden god video. Til alle jer, som stadig gerne vil se videre på, hvor der er rigtig godt loot på Interchange. Udover mit sædvanlige loot run, I skal bare følge med nu. Så det vi gør her, det er, at vi løber til venstre. Vi løber til venstre for idéer. Som vi ser her, alle kasseapparaterne er. Så kommer vi til første computerrum. Denne her dør er altid åben. Hvis den nogensinde er lukket for jer, så er det fordi, der er personer derinde, eller har været personer derinde. Duffelbag. En masse lækre ting her. Som vi ser, motor. Der kan også spawne grafikkort. Der kan spawne ting på bordene. Som vi ser, en UV-lampe. Det er 18.000, folkens. Dem har vi fundet 3 stykker af, indtil videre. Ned i at skamme med dem. Computere. Tjek computerne, tjek for flash drives, den computer til der. Tjek for en masse ting. Jeg plejer, at når jeg kommer ind ad den indgang der, så plejer jeg faktisk at løbe igennem det rum her. Og igennem her. Her er der også grafikkort spawn. Der er 1G phone spawns. Der er X-phones. Er det ikke X-phones, de hedder? Jeg er ret sikker på, at det er X-phones. Der er en masse forskellige spawns her. Der er 1G phone, kan I se. Nogle gange ligger det skjult, så husk at kigge ordentligt. Der er også grafikkort spawns herinde. Der er M-cable spawns. Der er toolkit spawns. Der er en masse gode spawns. Så altid tjek folkens herinde på lageret bagi. Godt. Herover på motor, eller på gulvet her, der spawner der en lion lige på her. Og lige der. Der er heldigt. Så der er lion. Det er 300k folkens. 300 eller andet. Yes. Som I kan se. Det jeg plejer at gøre, det er at løbe igennem her, men det er ikke fordi der er noget loot derinde, det er bare fordi jeg vil have hurtigere prioritering til et andet computerrum, der ligger inde på første højre og så ind til venstre bag væggen. Men nu løber vi lige herom i stedet for. Så skal jeg vise jer, hvad der er herom. På de her hylder, der spawner der også super meget super mange forskellige ting. Der er propane tanks, der er fuel containers, det er jo fuel containers. Det er de der container I prøver at tage hideout. De går næsten for 100k nu faktisk, når de er helt fulde med 100 ud af 100 i. Så tjek alle hylderne, hvis der er I rigtig gerne vil have super godt loot. Anyway. Vi kan løbe ud bagi, men det gør vi ikke lige nu, fordi ude bagi, der er det samme som der spawner her. Så hele vejen ud bagi, der er der også en masse lækker loot. Anyway. Husk at tjek inden ved bordene.
inde på nogle af de der små hylder, der spawner der altså en gang imellem gold chains, der spawner lions, der eller ikke lions, der spawner en masse forskellige ting. Gold chains, altså alverdens ting og sager kan der spawne. Her der er en duffelbag, så hvis jeg har brug for vand eller et eller andet mid raid, jamen så smut lige at tage den duffelbag der og få nummer ind, så plejer der at være noget vand eller et eller andet i der. Skide godt. Det I gør så nu, når I kommer her, det er at løbe ind til venstre. Herinde, der er det vi kalder for computerrummet. The computer room. The computer room. Indebærer en masse lækker loot. Herude der er toiletter, så der behøver jeg ikke lige at bekymre jer om. Løber igennem døren her. Jeg ved ikke helt hvad det her der er. Det er et storage unit. Skide godt. Der skal I ikke have noget. Heromme, folkens, der har vi alverdens ting og sager. Herinde der har vi et kæmpe kontor. Og en masse computer. Herinde der har vi chefens kontor. Hvor herinde, der er der jakker. Jeg tror ikke, nej, man kan ikke loot de jakker der. Men det kan du loot her. Du kan loot det her. Du kan loot herude. Husk at loot computer. Det er faktisk det samme for alle de der computerrum. Loot computerne. Fordi computerne kan indebære grafikkort og en masse andre ting. Grafikkort er nok det, der er allermest svært. De går lige nu for 295.000. Hvilket er nok noget af det højeste, de nogensinde har været på. Lige på det tidspunkt nu, på den wipe her. Så er de super høje. Super meget værd, men det er fordi folk de bruger dem til Bitcoin farms. Anyway, tjek computerrummet. Tjek chefens computerrum. Så kommer I ud her. Så kommer I ud ved det jeg kalder for power. Hvilket også det den hedder folken. Det hedder ikke Gaussian, det hedder power. Og jeg forstår ikke hvorfor folk de kalder det for Gaussian. Fordi det er power. I kan lave en lille smutvej ind igennem der. Men I kan se hvor vi kommer hen til. Vi kommer nemlig hen til et rigtig flot sted. Og det flotte sted, det er ved militærteltene. Ved militærteltene. Ikke fordi der er noget specielt herovre. Bare lige for at vise jer, hvor fanden I er henne. Men det her. Vi løber ned ad midten her. Der løber vi ned. Keeper ligger derinde. Mantis ligger derovre. Og det der prioriterende sted med Tetris ligger derovre på højre side. Men det ved I allerede. Det burde I vide. Hvis I ikke, så se den her video en gang til forfra. For lige at lære stedet at kende. Anyway, folkens. Power. P. O-W-A-H. Power. Der står ikke Gaussian nogen steder. Men der står power. Godt. Skide godt. Det I så gør, når I kommer ind med power, det er, I løber ned. Ved du hvad? Det vi faktisk lige kan vise jer først, det er i power. Hvis det er. Jeg vil sige, at det er ikke en prioritering. Men løb herover på venstre side af power. Fordi på venstre side af power, der ser I nogle telte og en skraldespand, der er ild i. Eller en tønde, der er ild i. Her. Ikke? Herover. Jeg har ikke selv fundet den. Folk siger til gengæld, folk siger, at keepernøglen spawner her. Den spawner uden for det der, uden for det hvide her. Det spawner her. Nøglen, husk at tjekke heroppe, folkens. Der er masser ting herinde. Husk at tjekke kanten af teltene. Der spawner bitcoins. Der spawner gold chains. Der spawner en masse gode ting. Husk at tjekke duffelbag. Husk at tjekke. Alle stederne. Den eneste grund til, at jeg synes, at folk de burde rush over, det er, hvis de får spawnet bagi. Og de kommer igennem døren her, og så rusher herover og tjekker om keeper er her, for keeper er stadig super meget værd. Anyway, hvis det er, I kommer ind fra højre side, hvis I kommer ind herover fra starten, som jeg viste jer før. Hvis I kommer ind fra herover fra power, hovedindgangen. Hvis I kommer her, så kan I se en masse ild derover. I skal over i højre side. I skal over i højre side af den her forretning her. Fordi herinde er der faktisk super meget godt loot. Faktisk, det I kan gøre, det er, at I kan tjekke. Der er nogle skabe her. En masse skabe. Noget omklædning. Ja, det er jo skabe. Det er jo, det er også lidt storage til jeres eget udstyr, hvis det er. Altså, hvis det er, vi snakker virkeligheden. Men derinde, der spawner GP-coins. Der spawner bitcoins. Der spawner faktisk også Rolex-ure. Har der spawnet for mig derinde. Eller Rolex, et enkelt ur derinde. Der er spawnet, bitcoins. Der er spawnet en masse ting. Så tjek skabslåerne. Jeg ved, der er super meget skabslåer at tjekke. Men det kan faktisk godt være, det er værd. Heromme, så er der en våbenkasse, lige præcis. Her der er våbenkasse. Tjek den våbenkasse. Godt. Heromme er der ikke rigtig noget, tror jeg. Nej, der var ikke noget. Herover på højre side her, der er en våbenkasse herinde. Der er en til våbenkasse. Lige der. Godt. Det I gør, det er, som I kan se inden. Brug inden som advantage point. Vid hvor det er, eller vid hvor det ild er henne. Fordi at det er nemlig denne her side, hvor det er, at man også kan tjene rimelig gode penge, når man ikke er så langt ind i mappet. På det her, hele det her, der kan der spawne car batteries. Og
Car batteries er super meget værd i starten. Ikke så meget late. Der er de 50.000 værd cirka. Men der spawner car batteries hele vejen her. Og det er skide godt. Så husk at tjekke dem. Herude ved jeg faktisk ikke, om der spawner noget specielt. Jeg plejer altid at bare skippe det. Løbe ud. Men her, folkens. Der kommer der. Hvis I kan se den lastbil. Der er et lad der. Et lad. Hvis I hopper op på ladet, så kan der spawne en MPX. En submachine gun. Ovenpå nogle tønder deroppe. Så altid hoppe op og tjek bag en. Der er altid bag en. Nu kommer min kat, Tarzan. Anyway, folkens. Hvis jeg er her ved indgangen. Og I løber her. Så kan I løbe herom bag en. Fordi herom bag en, ikke også? Der kan I hoppe op på de tønder her. Og så er der sådan en våbenkasse der. Der er en våbenkasse herom. Lige her. Hop ned. Gå ind i her. Der spawner nogle gamle vodka. Der spawner en kasse der. Løb frem. Tjek herinde. Våbenkasse der. Nogle gange kan der spawne noget der. Yderst sjældent. Lad være med at tjekke det, hvis det er. Her spawner der ting inde. Der er en lille granatkasse. Andre ting. Herover der er en granatkasse. Tjek der. Og folkens, det er faktisk mere eller mindre det, som der er prioriteret i det run her. Så tjekker vi lige, om det er Emmercom, eller om det er Railway. Og det er selvfølgelig Railway. Men folkens, det er faktisk super meget det. Det er sådan runnet, det går ud på. Det, som jeg lavede i starten, det er mit eget run, som jeg plejer at tage for at tjene super hurtige penge. Alt det udover, som jeg viste jer her, det er bare ekstra. Til jer, som har brug for en lille smule ekstra. Men tusind tak, fordi I så videoen. Tusind tak, fordi at, I var her, og I stadig er her. Det er skide godt. Jeg er glad for det. Husk at gå ind og tjekke mig på twitch.tv/tariff250. Jeg laver insane content på Tarkov. Super godt gameplay. Hvis I vil have en masse, så gå ind og follow. Lav noget larm. Lav noget insane. Alt det der gode der, som I skal lave. Og så tusind tak, fordi I så den her video. Vi ses.